Der vil jeg snakke om 4 ting. Og den første, det vil være Aristoteles og hans metafysik. Så Platon, hulelignelsen og den dellinje. Det sidste vil være sammenligningen. Her ved siden af har jeg min disposition, som set bare noter, punktform. Og det vil jeg kigge på en gang imellem, for lidt at huske mine ting. Aristoteles, han var empirist. Det betyder, at han troede på, at sanseverden er den eneste verden. Altså det med sanser, det er det der er. På den måde troede han ikke på dualisme, ligesom Platon. Dog var han Platons elev. Som sagt, Aristoteles tror på monismen. Der er kun én verden. Og det betyder, eller det indebærer, at ideen om en ting er i ting. Så jeg har en mobil. Det er tingen en mobil. Og ideen om mobilen ligger i mobilen. Og ikke i en anden verden, ligesom Platon påstod. Ellers så snakkede Aristoteles om substans. Substans går ud på form og materiale. Så hvis vi tager en stol, en træstol, den er formet som en stol. Man er ligesom blevet enige om, at sådan her skal en stol se ud, og den er lavet af træ. Dermed har den en substans. Substansen er stolen. Så kan vi gå lidt dybere ned i det og se på selve formen. Formen er halvdelen af substansen, sådan set. Formen kan være, det behøver ikke være en geometrisk form, ligesom, hvad kan vi tage? Tag mobilen igen. Den ser firkantet ud, den har lidt runde hjørner og lidt, men den er telefonformet, den er mobilformet. Det er så dens form, på den måde. Så er der materialet, så tager mobilen igen. Den er lavet af hårdt plastik og glas, og sådan en hel masse metal og andet chips indeni. Og det er så materialet, den er lavet af. Så er der Aristoteles 4 årsager. Han påstod, at der er 4 årsager til alle produkter. Der er en formel årsag. Det er ligesom, okay, vi mangler noget, vi kan sidde på. Så laver vi en stol. Så det er ligesom første trin i processen på den måde. Så materialårsag. Den materialårsag er materialet, den er lavet af. Så de laver en træstol igen og siger, okay, vi laver den af træ. Den virkende årsag, det er instansen, eller det der nu fremprovokerer, hvad skal man kalde det, fremstilling af det her produkt. Så vi kan sige, at der er blevet lavet nogle tegninger til at stå. Så er tegningerne, de er den virkende årsag til stolen bliver lavet, eller altså til stolen selv. Så er der den finale årsag. Det er ligesom, hvad stolen har i egenskaber. Du kan sidde på den, som er nok den mest almindelige årsag til at bruge den. Og du kan stå på den. Det er måske ikke lige det, den er lavet til, men altså, det kan bruges til en hjælpemiddel på den måde. Udover det snakkede Aristoteles også om akt og potens. Det går sådan set ud på, hvad en ting har af potens i sig. Vi tager eksemplet fra bogen, som jeg læste. Der siger han, her er en mursten. Lige nu er den en mursten. Og dermed er det dens akt på den måde. Den mursten, den kan blive noget mere. Den kan blive en del af en væg. Så
det er potens. Så kan vi smide den på en væg, lave en væg med den, og en masse andre mursten. Og så har vi ligesom fået en ny akt, så er muren, det er nu akten. Men muren kan så have noget potens. Muren kan blive til en del af et hus. Flere væg, så har vi et hus. Så det er potens, og det kan altid fortsætte og fortsætte og fortsætte. Så når du endelig har nået det, du tror, der vil være i sidste stadie, du har et hus nu med masse vægge og sådan noget, du har stadig potens, du tager klodsen ud igen og sætter den i en ny væg, eller lave noget nyt ud. Ja, du kan smadre den, lave den til grus. Har altid uendelig potentiale på den måde. Og altid agt, det er ligesom bare, hvad murstenen er i det her stadie. Vi kan tage den helt fra ler, og så ler er nu agt, det er ler. Så har den potens til at blive en mursten, og så videre og så videre. Det skal så sige, som Aristoteles, han tænkte ligesom de andre filosofer. De andre, de er jo meget sådan, vi undersøger stjernerne og finder ud af noget stort og noget, der måske ikke er så relevant for, hvad der sker på jorden. Sådan. Selvfølgelig, det har lidt effekt alligevel, men det er noget andet. Men Aristoteles, han tænkte nedefra og op. Han tænkte, nu går jeg ud og kigger på nogle fisk, og så giver jeg dem navne efter forskellighed, hvordan de ser ud. Så han var ikke ligesom de fleste andre filosofer, men han ligesom undersøgte det, der var omkring ham, det der skete, sansede, okay, den her plante, den er sådan her, den ser sådan ud, og den har den her farve, og så gør den det her. Og så en anden blomst, der ser anderledes ud, gør noget andet, og har nogle andre farver, og så når man har fået ligesom oplevet en række af de her, den samme blomst, hvis du tager den første blomst, jeg nævnte, eller plante. Hvis du har set tilstrækkeligt nok af dem, tænker du, nu skal den have et navn, nu, så folk ved, at det hedder den her blomst, så kan ligesom, det er ikke bare en blomst, som et af en om en blomst, men nu er det her en rose, eller ja, træ, et egetræ, så er det ligesom blevet til noget mere bestemt. Så gælder ligesom ideen for et egetræ, og ikke bare ideen om træer. Som jeg sagde først, var Aristoteles empirist. Han troede på alt i verden, det er ligesom det, man sanser, der er. Der er et citat, der siger, der er intet i intellektet, som ikke har været i sanserne. Så du ved ligesom, du kan ikke kende en stol, uden at have set en stol. Overhovedet, du har ikke sanset den her, du ved ikke, hvad en stol er, for du har sanset den på en eller anden måde. Og så kan man jo snakke om, hvad han har relevans i dag. Det har en masse relevans. Altså, han var ligesom den første, der ligesom gik ud og undersøgte, altså nu klassificerer det her, det er den her fisk, det her, det er den her fisk, det er den her fisk. Dermed er han ligesom den fundamentale grund for naturvidenskab og science og klassificering af ting i verden. Så til Platon. Platon, han troede på dualismen. Han troede på, det lyder som religion. På den måde, at han påstod, at der var en idéverden og en fænomenverden. Og det var to adskilte verdener. På den måde, at hvis vi tager en mobil igen. At have en mobil, det er en ting. Men ideen om mobilen, den ligger i idéverden. Altså et helt andet sted. Langt væk. Og han sagde, at fænomenverden, som vi sådan set, altså
lever i på den måde. Altså det omvendte af idéverden. Jeg ved ikke, om man kan sige det omvendte, men altså, ja, den anden af verden, fænomenverden, er ligesom bare en kopi af idéverden. Og man skal, jeg mener, at man skulle undersøge og lære rigtig meget for ligesom at kunne se den her idéverden, der skal være den rigtige verden. Og lidt det omvendte af, hvad Aristoteles sagde. Altså, selvfølgelig omvendt rækkefølge. Aristoteles var elev af Platon. I hvert fald. Ja. Platon troede på den her dualisme, og at der var de her idéer. Og så er der med den her idéverden, der ligger alle idéerne om alting. Alting. Alt, der er opdaget på den måde, som man er blevet enige om, hvad er. Hvis du har et træ, så er den ligesom del af ideen om træet. Og det er man blevet enige om, efter at have set tilstrækkeligt nok træer, til at blive sådan, det kalder vi et træ, det her. Og så var et træ, og så er det ligesom ideen om træet. Men ideen, det ligger langt væk i en anden verden. Og det er jo sådan lidt, det måske når at indse med ligesom at se lyset. Det kommer til hulelignelsen. Så er der med det. Vi tager et eksempel fra bogen igen. Der led på løver, en hanløv og en hunløv. Det var faktisk en opgave. De tager ligesom del i ideen om løve ved at have den her løvehed. Så der er ligesom sådan nogle kriterier for det her. Det er en løve. Hvis ikke du har det her, så er ikke en løve. Som jeg er ikke løve, fordi jeg følger ikke kriterierne om at være løve. Men en hanløve og en hunløve er begge to del af løvens idé ved at have den her løvehed. Men så kan de igen, altså hanløven kan være med ideen om at være hanløve, mens hunløven er med ideen om at være hunløve. Så man kan sagtens være del af flere idéer på samme tid, hvis man ligesom bliver ved med at gå ned og ned og ned og ned på den måde der. Så de kan være del af organisk livsform, og så er de dyr, og så er de pattedyr, og så er de løve, og så er der hanløve. Det er bare sådan. På den måde kan man være del af mange idéer på en gang. Så har jeg et citat fra en opgave, jeg lavede en forrige lektion. Platon giver ikke noget argument for idélæren. Den er fundamental hypotese. Erkendelsen af idéerne måske gennem en intuitiv skue, som unddrager sig en rationel forklaring. Kilden er så Platons idé, lærer opgave. Et Word-dokument, vi har lavet. Og det er ligesom det. Platon. Så kommer vi til hulelignelsen. Hulelignelsen er en historie om nogle fanger, der ligesom er lænket fast nede, eller nede i en hule, det kan man godt sige. Og det eneste de rigtig kan se, det er fremfor, og det de kan se, det er en masse skygger, som ligesom bliver skabt af folk, der går forbi på den anden side af en mur. Og der er ligesom den her ild, der skaber de her skygger, der går ind i hulen. Hulelignelsen er lidt Platons måde at forklare idéverden og fænomenverden på. På den måde, at fænomenverden ikke er, som den måske ser ud til. Fordi de her fanger, det eneste de kender til, det er ligesom de her skygger. Og så går de ud fra, at skyggerne, det må være virkeligheden. Og det er det, der er i virkeligheden. Så hvis ikke man har oplevet andet, så kan man jo ikke tro andet.
Øhm, så som jeg sagde før, troede Platon på, at fænomenverden var en kopi af idéverden. På den måde giver det ligesom uvirkelige billeder af virkeligheden, sådan som han mener den er. I hulelignelsen er det beskrevet som skygger, og som ligesom giver det her uvirkelige billede af, hvad der virkelig. Så er det ligesom, så kommer man der, hvis nu en af fangerne, han bliver løsladt og kommer op i lyset, så ser han det lys, så bliver han i starten, så bliver han blændet af det. Det gør man jo, altså hvis du aldrig har oplevet andet end en mørk hule, så kommer du ud i lyset, og så bliver du bare blændet af det, indtil du ligesom har vendet dig til det. Og så når man har vendet sig til det, så kan man ligesom se ude i lyset, hvad der sker derude. Og det er ligesom det, han drager parallel med ideen af fænomenverden. Det kan godt være, at det lyder måske meget overvældende. Der er en helt anden verden, og alt du tænker, det er i den verden der. Og det er ligesom den rigtige verden. Men så når man ligesom ikke er blændet længere, så kan man måske begynde at se det lidt klarere, og så begynder man at altid kunne se ligesom i lyset. Og lyset skal måske forstås som sådan en opløsning af viden, på den måde at du lærer noget nyt, opløsning. At du lærer en hel masse nyt, og så ligesom forstår du det her, og det ændrer ligesom dit syn på verden. Og ja, som sagt, oplysning kan ses som undervisning, i den forstand, at du bliver oplyst, og at du får en meget bedre forståelse af, hvordan verden hænger sammen. Det er sådan lidt uklart med den her hulelignelse. Der kom noget om uddannede og ikke uddannede mennesker. Jeg var jo nødt i se ned på ikke uddannede mennesker, men som jeg har forstået det, så er der uddannede mennesker, der ligesom har set det her lys og forstår sammenhængen i verden. Så er der ikke uddannede mennesker, der ikke har set lyset, ikke kan forstå lyset, ikke ved, hvordan verden hænger sammen. Og ja, det er ligesom det, jeg har forstået af det. Og så er der den her med, at hvis man stiger op i lyset, må man på et eller andet tidspunkt gå ned i hulen igen, for at stadig kunne forstå, hvad der sker der i hulen, hvordan deres livssyn er. Men måske også for at oplyse dem, så de måske har lidt en forståelse af, hvad der sker i lyset. Og på den måde, ja, oplyse andre. Så hvis man ser lyset, skal man dele det. På den måde, at man underviser måske. Og så er der det her citat om at vogte mod uvidenhed. Igen om ikke vidne, der ikke har været i det her lys. Det lyder på: så må du også betænke, Glaucon, at vi ikke handler uret mod vores filosofer, men at vi kan give en god og retfærdig begrundelse for at tvinge dem til at tage vare på og vogte de andre. Det vil gøre dem opmærksom på, at det er anderledes hos os end andet sted. Det er taget fra hulelignelsen. Og det siger sådan set, at de vidende skal passe på de uvidende, på den måde, at de skal ikke bare have lov til at løbe op i hulen. De skal måske lige sådan gradvist begynde at
se lyset lidt for lidt, så det ikke er helt blændet, når det kommer op, og ligesom skræmt og bare løber ned i hulen igen. Som man måske kan tolke lidt til uddannelse igen. Og at man ligesom, at filosoferne er dem, der har set lyset. Og derfor skal de skal selvfølgelig ikke behandles uret, som der står. De skal behandles færre, men de skal ligesom mildt tvinges til at beskytte de andre, der ikke har set lyset. Så har jeg et citat til. Det er også fra hulelignelsen, side 1, linje 40-45. Men billedet passer på os, for fange af den slags har de nogensinde set noget som helst af sig selv eller af hinanden, undtagen de skyggebilleder, som ilden kaster på hulens væg, tror du. Det hentyder lidt til, at når man har været nede i hulen i det her mørke, så har de ikke rigtig set hinanden andet end sådan skygger og silhuetter af hinanden. Og som den her ild selvfølgelig kaster på væggen, de skygger. Med ilden som solen. Det er en anden tekst igen. Men lyset. Og ja, som citatet starter, men billedet passer på os, er det, at fænomenverden passer på de uvidende, så de ikke bliver blandet måske. På den måde, at at de uvidende måske ikke kan tåle at se hele lyset på en gang. Som jeg sagde før, måske gradvist skal de ligesom vendes til det. Så er jeg kommet til den del linje, og jeg tror jeg har misset en time, hvor det blev forklaret. Så jeg har selv prøvet at læse op på det, og det er ikke helt nemt, men jeg prøver. Den del linje, den handler om ontologi og erkendelsesteori. Og erkendelsesteori, det er grad af sandhed, mens ontologi er grad af virkelighed. Og for lige at vise den, det er modellen. Og så kan vi se, der er et stykke A, B, C og D. Og A, det er det største, så B er halvdelen af det, cirka. C er lidt større end V, og så er der D, der er allermindst. A og B, de er ikke lige så højt et trin som C og D. Det vil sige, at C og D er ligesom bedre, da det er en bedre forståelse af verden, som er, eftersom det har en meget højere grad af erkendelsesteori og ontologi, altså sandhed og viden, eller sandhed og virkelighed. Og tilsammen er A og B, det er fænomenernes verden, men C og D er idéernes verden. Og dermed er A og B, det er ikke noget konkret. Det er mening og sansen. Altså, du har ligesom en idé om, at det kunne godt være sådan noget her. Og du har, det mobilen den er sådan hård. Det kan jeg mærke, det synes jeg den er. Mens C og D, det er viden eller intelligens. At, jeg ved, den er lavet af hård plastik. Derfor er det hård. Og ikke bare fordi jeg synes det, men fordi at det er ligesom egenskaberne af hård plastik. Der er jeg ligesom bygget min forståelse af den del linje på citatet, der er på side 48, erkendelse og sandhed af Jimmy Sander Hagen, eller Hagen. Og det lyder på
lignelse, der udtrykker forholdet mellem virkelighed og sandhed. Jo større grad af virkelighed væren, jo større grad af sandhed. Eller viden, og så sandhed. Og det er ligesom bekræftet den her, at jo, hvis du kommer op i D, så er du ligesom på det højeste trin. Hvis du er i A, er du ligesom på det laveste. Grunden til det er, at A, det er illusioner og skygger, ligesom fortalt i hulelignelsen, som jeg sagde før. Og så kommer vi B, som er ligesom sådan en formodning om, at ja, det er nok sådan her. Og ligesom du har de her fysiske ting, som du kan mærke og føle på, og sådan. Og C og D, det er ligesom, der er ligesom et mellemrum mellem A og B, altså C og D. Mere end der er mellem A og B, eller der er mellem C og D. På den måde, at A og B, det er fænomenets verden. Den her, det er de her skygger, som jeg lige har sagt. Den her kopi af idéverdenen, som Platon påstår. Imens C og D er idéernes verden, som så skal være det højeste og det bedste, og det er ligesom den rigtige verden. I hvert fald ifølge Platon. C og D, de består af matematiske modeller og emner, som ligesom kan bevise den her virkelighed og sandhed. Og så er der det allersidste, der indeholder de her filosofiske begreber og idéer, og, altså, som det jo er idéernes verden. Og derfor er det ligesom det højeste, da ja, idéernes verden skal jo være den virkelige verden. Fænomenets verden er ligesom kopien, som jeg nævnte tidligere. Og så kommer ligesom, tager du A, og så har du ligesom taget det trin. Så er B, og så er der et stort spring fra B til C, som du går fra fænomenets verden og idéernes verden. Det er sådan, jeg har forstået det. Til sidst, så vil jeg sammenligne Aristoteles og Platon. Og ja, så starter jeg bare med at sige, at Aristoteles, han var empirist. Og som betyder, at han gik ud og undersøgte alt det her. Ja, han gik sådan set bare ud og undersøgte, ud over klassificeret. Mens Platon, han var rationalist, som vidt jeg ved. Uden at være helt sikker. Men altså i hvert fald den type, der ligesom kan tænke sig frem til alt. Fra skrivebord. Altså meget, meget logisk tænkende. Og var måske ikke nær så meget ude at undersøge. Altså, han var ikke den, der ligesom gik ud og siger, nu går jeg ud og kigger på frøer. Kigger på forskel på frøer. Og så giver dem navn efter det. Det skal selvfølgelig ikke hånes, fordi Aristoteles gjorde en hel masse for netop det, og har ligesom grundlagt science og naturvidenskab i den vestlige verden, frem til vores tid i hvert fald. Og Aristoteles, han troede på monismen. Der er én verden, og som sådan set viser, at han ligesom har tænkt lidt selv, som hans lærer var Platon i akademiet i Athen. Og Platon underviste jo i dualisme. Dualismen går ud på, at der er to verdener, at der er fænomenverden, som er den her kopi af den virkelige verden, og så er det idéens verden, som er den virkelige verden. Og som jeg nævnte tidligere, så at ideen om den her mobil, den er ikke i mobilen, men i idéens verden, hvor alle idéer ligesom ligger gemt på en eller anden måde.
Og Aristoteles har som sagt tænkt lidt selv, og har tænkt, det vil jeg ikke tro på. Jeg tror kun på, at der er én verden, og at ligesom her er en mobil, og ideen om den her mobil, den er i den her mobil. Så den ligger ikke et eller andet fjern sted i en anden verden, som Platon jo mente. Ja, og det er jo, Platon havde rigtig meget med det der, at idéverden var den rigtige verden, og fænomenverden, hvor ligesom folk lever på en måde, som de fleste bare ser som verden, som den er. Det var en falsk kopi af den virkelige verden, som er idéverden. Og